Det her er den perfekte måde at bevise min dyreviden over for Vilma Grete. Okay, og hvordan har du tænkt dig at lokke en Fritte herhen? Jeg fik da lokket dig herhen, gjorde jeg ikke. Du har ret. Desuden er jeg ekspert i verdens mest realistiske tegneserie, Fritte. Fritten! Glidebot! Den perfekte måde at lokke en Fritte på, er med Glidebots yndlingsmad, pastrami på brød. Okay, det her spor sandwich vil føre Fritten hen til vores fælde. Nu skal vi bare vente. Altså, jeg har faktisk aldrig smagt pastrami. Heller ikke mig. En lille bid kan vel ikke skade, vel? Måske skulle jeg også smage. Altså, bare en lille bid. Jeg fatter ikke, at vi spiste hele det spor. Okay, jeg har en anden plan. Det er en hule og nogle friske fodspor. Hold godt øje, alle sammen. Der er stor risiko for at støde på svampemonstre her i området. Hey, så hvad går masken egentlig ud på? Stax! Ej, undskyld, Vilma Grete. Jeg er sikker på, hvad end der fik dig til at gå med den maske. Det var vildt personligt. Og okay, du... I får min baggrundshistorie. Virkelig? Jeg var 5 år, stadig i menneskenes verden og meget vild med bamser. Særligt Señor Miel, som min abuela gav mig i fødselsdagsgave. Men så tog mine forældre ostepind med hjem, som også var begejstret for Isitos. Ostepind rev Señor Miel i stykker, og da jeg så hans bløde fyld spredt ud over hele stuen, så gik det for første gang op for mig, at rigtige dyr er vilde. Så derfor går jeg med den her maske, for altid at huske på det. Wow. Nå, men hvorfor hedder han Ostepind? Hvad er historien? Kom nu, fortæl os det hele. Det er personligt, Kelsey. Jeg var engang fuldstændig besat af tøjdyr. Los ponían un círculo alrededor y les lia libros, aunque no podía leer. Yo los hacía pelear. Godt. I tegneserien er Fritten Glidebot vild med Fritten Springer. Hun er en tyvagtig bandit. Min plan er at lokke den her Fritte med en Fritten Springer-dukke. Åh, sød. Men hvad nu hvis den Fritte, vi prøver at fange, er vild med drengefritter? Godt tænkt. Nå, ingen Fritte. Jeg ved, hvad problemet er. Det her er kun 2 typer fritter, og verden er fyldt med en masse forskellige slags fritter. Ja, du har ret. Vi burde prøve at repræsentere alle fritter. Stadig ingen Fritte. Måske skulle vi have vasket de her sokker. Vilma Grete vil tro, jeg er et fjols. Det er lige meget, hvad hun tænker. Hvis vi skal fange en Fritte, så skal det ikke være, fordi vi bekymrer os om, hvad en anden tænker om os. Vi skal gøre det, fordi vi bekymrer os om selve Fritten.